Ja. Hvor mange gange? Ej, det er altså ikke tal på. Ja, og det hele gik bare så stærkt, og jeg nåede slet ikke at tænke, og... Jamen, det var bare så rart det hele, men så synes jeg, at han begyndte at blive sådan lidt nærgående og sådan lidt underlig. Det blev sådan lidt irriterende det hele. Ej, siger de det? Ja, Ja, goddag. Jeg vil gerne bestille en taxa. Ja. Til parken. Ja, 5 minutter. Ja, tak. Ja. Og lige, det skal være med en hvid chauffør. Goddag. Hvor kan jeg køre dig hen? Jeg vil gerne til kirkegården. Ja. Sådan en skal vi ikke have med. Hør da. Hey! Hallo? Ja, goddag. Jeg vil gerne bestille en taxa til kirkegården. Ja, vi er der 5 minutter. Ja, tak. Men det skal være med en hvid chauffør. Hey her, du bestilte en vogn? Ja, men jeg har bestilt vogn med hvid chauffør. Det er underligt sagt. Men sæt dig nu med her. Jeg skal nok gøre det. Kom. Ikke på vilkår. Med benet, de gamle nar. Godmorgen. Det går fint, og lige lidt, ellers er det udmærket.